Billedet af Anna bag mig er et af mine yndlingsbilleder. Og det er der flere grunde til. Jeg tror, det er sådan, at jeg er den heldige situation at have en kone og 4 døtre og 8 børnebørn, hvor de 7 er kvinder. Så jeg lever i en verden fyldt med kvinder. Og derfor tror jeg også, at jeg fascinerer mig af en ung kvinde, der sidder der på billedet. Det nemmeste ville være at sige, at hun ser trist ud, at hun er vemodig i sit blik. Jeg tror, jeg er fascineret af, at der sidder en 13-14-årig pige, som jo bliver malet af sin storebror. Så i virkeligheden kan det jo være, at det fjerne blik er et udtryk for måske kedsomhed, eller måske udtryk for, hvad laver jeg her-agtigt. Sådan som en 14-årig pige typisk vil tænke, når hun er tvunget til at posere som model. Og jeg tænker også på, at kunstneren, som vi jo ved, med dette billede sætter et meget afgørende tegn på sin dygtighed og på den tids kunst. At det er jo hans billede, det vil sige, han ser måske på sin søster på en anden måde, end hun er og optræder. Han ser med den baggrund en ung kvinde, der sidder og kigger ud, og som har et særligt udtryk, som hun måske slet ikke har haft. Hun kan i virkeligheden have haft et andet udtryk, men han ser noget ganske bestemt. Han er jo kun 21 år, da han laver det billede, og det er en utrolig klogskab, han må have haft på det tidspunkt i sit liv, at kunne se på den måde, som han har gjort, og male så vidunderligt billede af en ung kvinde, som både er ung og ikke ung, og som både drømmer og ikke drømmer, og som er kunstnerens udtryk for, at der er en ny tid på vej. Så det er min glæde over det billede.